Freak Show on The Voice. Blandt rammerne Morten. Ja, hallo? Au! Hallo? Ja. Ja, hallo? Er du der? Ja, det er jeg. Mit navn er Ole. Nu skal du høre, jeg har købt sådan en Venus fluefanger nede hos jer. Ja. Altså det, man også kalder... En kødædende plante. Ja. Men jeg var lovet, at den ikke var interesseret i mennesker. Nej, de er ikke så store jo. Ja, nu har jeg lige været i bad og ville bare lige sætte mig op i vindueskarmen, som jeg plejer. Så kom jeg til at se... Så kom jeg til at sætte mig på den. Ja, der sker ikke så meget. Og nu har den suget sig fast til min ene balle, og den vil ikke give slip. Jamen altså, det hedder, jeg tror ikke rigtig på, at den bider ret meget, sådan en lille plante der. Det gør sindssygt ondt. Den har lige læbet sig omkring min ene balle. Jeg stiller lige om til en gartner. Jeg har lidt travlt her. Tak. Ja. Er det Jonna? Ja, jeg har købt... Jeg har købt sådan en Venus fluefanger. En kødædende plante. Ja. Og så er jeg blevet lovet, at den ikke var interesseret i mennesker. Nå, er den det? Jamen, jeg har lige været i bad, det var det, jeg fortalte ham. Og så har jeg sat mig op i vindueskarmen, som jeg plejer. Ja. Og nu er den altså grebet ud efter min ene balle og suget sig fast. Jeg kan ikke få den af. Undskyld, jeg griner. Ja, det skal du sgu godt grine af. Det må jeg godt. Ved du hvad, du får lige Per Væksthusgartneren, så kan jeg give dig en forklaring på det. Tak. Ja, det er Per. Hvad skal jeg gøre? Hvad du siger, den går ved dig? Ja, den har suget sig fast i min balle. Jeg kan ikke få den væk. Det sviger jo helt vildt. Så tag en stor brødkniv, Og hvad så? og så skær hul, skær den fri. Det kan jeg ikke. Den er suget sig fuldstændig fast. Ja, den er sat sig fast på ballerne af dig. Kan jeg ikke lige få hende der igen, jeg talte med før? Ja, lige et øjeblik. Ja. Så. Hallo? Ja, han siger, jeg skal til lægen. Ja, men det tror jeg da også, det er en god Jamen, idé. kan lægen tage sådan en plante væk? Nå, planten, og så ind til Du må lægen. hjælpe mig! Du må hjælpe mig! Jamen, den kommer efter mig! Blandt rammerne Morten. Ja, det er Ole her. Jeg har købt en brødrester nede hos jer. Jeg fik at vide, at den ikke var interesseret i mennesker. En hvad for en, siger du? En brødrester! Ja, men vi har Den er klemt sammen om min om mine baller. Det brænder jo! Ja, hold nu op med det pjat der. Kan jeg ikke lige få hende damen igen der? Jo. Tak. Er det Jonna? Ja, hallo? Jeg har købt et køkkenskab nede hos jer. Jeg fik at vide, at den ikke var interesseret i mennesker, men den klapper jo sammen omkring min ene balle hele tiden. Nej, vi afslutter. Jonna, du må ikke grine af mig. Du må hjælpe mig. The Freak Show on The Voice.